Hej, hej! Jeg ved ikke, om det her er indgangen til Narnia. Eller Paradis. Er det ikke rigtigt, at alle sammen skal dø en dag? Hele situationen taget i betragtning, så virker det faktisk mig som en trussel. Det var bare fordi, jeg tænkte på... Jeg siger det ikke. Der er ingen grund til at hænge dem ud. Men jeg kan fortælle, det er hverken Svenske Bank eller Norske Bank. Der er to ting, danskere ikke forstår, ikke? Det er, når man ikke spiser kød eller drikker alkohol. Det kan vi ikke kapere ordentligt. Hva? Du drikker ikke alkohol? Hvordan bliver du så fuld? Hvor det er sådan noget, hvor der står to personer over for hinanden, og de kigger meget dramatisk på hinanden, og den ene han peger på den anden person, og så siger han et eller andet i stil med stop! You can't bøbedøb! Og den anden han er sådan lidt oh yeah, I can bøbedøb! Det er lort, jeg kan ikke lide det.